Du kender godt Genki, ikke? Jo. Hvad betyder Genki for dig? Ja, det betyder en masse dejligt og glad og rare følelser og en masse dejlige cosplayer. Hvad betyder Genki for dig? Det betyder rigtig meget. Det er en af mine yndlingskonder. Det er en af de bedste. Det er sådan, Jill. Eller Sonja, I kender. Hvis du skulle beskrive Genki med 3 ord, hvad vil du så bruge? Eller sige? Awesome, sjov og fedt. Det er så lige som det skal være. Ja. Hvis du skal beskrive Genki med 3 ord, Ja. hvad vil du så bruge for 3 ord? Sjovt, farverigt og underholdende. Okay, er du klar til det tredje spørgsmål? Må jeg ringe til en ven? Nej. Så kan jeg skrive. You're all on your own. 50-50? Okay, men kom hvis du spørger ham, der står bag dig. Hvis du skal beskrive Genki med 3 ord. Det var jo ikke særlig mange ord. Man kunne godt bruge lidt flere, ikke også? Ja. En stor familie. Ja, det er godt. Ja! Hvis du skal beskrive Genki med 3 ord, hvad skulle det så være? Sjov, fællesskab og fabulous cosplay. Okay, det var måske 2. Nej, det er okay, det tæller som en. Ja. Vi trækker det med bindestreg. Med bindestreg, det tæller. Hvis jeg skulle beskrive Genki med 3 ord, hvad vil jeg så sige? Åben, hyggelig og flotte kostymer. Sådan. Hyggelig, varmt og sjovt. Yes. Hej. Hvis du skal beskrive Genki med 3 ord, hvad vil du så bruge? Eller hvad vil du så sige, hedder det? Genki. Gud. Det lyder lidt... Ja. Klokken er 10:30 om aftenen. Jeg er træt. Og jeg er også fint. Og det er Genki, og det er sjovt. Det er rigtigt. Fantastisk, og det er socialt. Så værsgo. Det var godt, det her. Meget sjovt. Ja, sådan. Sjov, fantastisk. Fantastisk. Godt, det vil godt lide. Sjov, fantastisk og sjov. Ja, det er hyggeligt, og det er rigtig sjovt, og bare generelt fantastisk at være der. Det er godt. Jeg synes, det er afslappende, faktisk. Chilleren. Man kan... Sjovt. Sjov, hyggelig, og jeg kan ikke rigtig finde det sidste. Lige med det samme. Stressende, det kan man måske det er stressende, hvis man sidder i en bod, for eksempel. Det er rigtigt. Så er det lidt Også stressende. hvis man arbejder. Ja. Godt fællesskab, sjove oplevelser og en måde at få nye venner. Ja, altså omfavnelsen. Det der med at være et sted, hvor at alle accepterer dig, som du er. Fjollet, at man har mulighed for at skære ud og være den nørd, man har i sig. Og oplevelser. Altså det byder på nogle ting, som man interesserer sig for, som man normalt ikke har adgang til. Sådan, ja. Udfordrende, sjov og gakket hertil. Hvis du skal beskrive Genki med 3 ord. Genki. Og det er Genki. Det er Genki. Ja. Genki. Ja. Kun én gang Genki. Ja. Hvad vil du så sige? Så vil jeg sige Anime Festival. Ja. Andet? Anime Festival og kontor. Jeg tror, jeg vil sige Genki. Genki. Fordi Anime det Festival Genki. Det er det, ordet betyder. Ja. Hvis Genki var en anime eller manga, hvilken genre ville den så være? Jeg tror, det ville være komedie. Komedie? Jeg tror, det var sådan en komedie eller fight. Fight, anime. okay. Det kunne være ret sejt, sådan Genki Fight Club. Ja. High school komedie. Ja. High school komedie fight ting, hvor alle bare render rundt og slåsser. Ikke slåsser. Kæmper. Der var ordet. Slåsser. Ja. Hvis Genki var en anime eller manga, hvilken genre ville det så være? Oh my. Kan man sige det lidt højere? Hentai. Okay, vi har fundet en af de slags personer. Vil du? Jeg ved det ikke. Det ville være et drama i hvert fald. Drama? Ja, det kan jeg godt se. Yeah, I think the same probably. Drama? Yeah. Ichi. Oh my god. Hvad er det for nogle drenge, vi har fundet? Altså, jeg ved godt, I er piger, men hvad er det for nogle drenge? Jeg ved ikke hvorfor, men jeg tænker lidt harem. Harem? Jeg ved ikke hvorfor. Jeg kan godt lidt se, hvad du mener, fordi selv drenge kommer klædt ud som piger. Det er det. Ja. Det er
sådan lidt Victors harem? Jamen, der er sådan lidt, alle prøver at snakke med hinanden, og prøver ligesom bare at, ja. Harem. Jeg kan godt følge dig. Desværre, ikke også? Okay, hvis Genki var en anime eller en manga, hvilken genre ville det så være? Harem. Okay, det var et hurtigt svar, så bliver vi nødt til at have en grund. Fordi der er alt for mange piger, og alt for i forhold til, hvor mange man havde forventet, der skulle møde op til en kon. Ham kan vi godt lide. Han er rigtig sød. Lad os se. Der har været nogle gange måske med cosplay, så der har været lidt drama. Så det kunne være sådan lidt high school drama, ikke? Og der er nogle gange den snobbede der har det med at bryde ind og sådan noget der, og skal være overlegen og sådan noget der. Og så er der alle den anden, den gode gruppe. Den kan måske, jeg kommer til at tænke på, hvor det skal high school. hvor der er sådan en gruppe piger, som gerne vil synge og sådan noget der. De har sådan en passion. Er det Love Live? Jo, det er også lidt Love Live. Ja, jeg tror jeg faktisk nok. Sådan en der, hvor de tænker sådan lidt, okay, vi er godt nok ikke så populære til at starte med. Ja, det er Love Live. Det er Love Live. Ja, lige præcis. Det tænker jeg. Det kunne godt være, så sådan school idol noget, eller drama comedy. For hele tiden at blive bedre også. Fordi det er altid noget med, så er de gode, så kommer der altid nogen, der er bedre. Og så, okay, vi skal endnu bedre, ja. Og det synes jeg. Ja, det var godt. Det er vi glade for. Tusind tak skal du have. Og rigtig god kon. Ja, tak skal du lige meget. Tak. Hvis Genki var et familiemedlem, hvem ville det så være? Den fulde onkel. Og hvorfor? Fordi at der sker rigtig mange upassende ting, men det er altid gode historier. Vi starter med... Jeg tror, det er den specielle dreng. Altså... Den specielle dreng, vi prøver igen. Den specielle dreng. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Tøjet for helvede, jeg ved det ikke. Altså, jeg ved det ikke. Den specielle dreng. Okay, hvad vil du sige? Jeg tror, den sjove onkel. Den sjove onkel? Ja, den er altid sjov at sørge for, at der er god stemning over det hele. Den der introverte sådan mellemsøster, sådan mellemstorebror og lillebror, som ingen rigtig forstår og altid gemmer sig på sit værelse. Det kender jeg godt. Ja. jeg var bare storsøster og gemmer mig på mit værelse. Jeg vil nok også jump den sjove onkel der. Den sjove onkel? Ja. Det vil jeg også sige. Den der meget underholdende onkel, som man egentlig bliver lidt irriteret over nogle gange, men som man bare virkelig elsker, og som man er lidt ked af, når ikke er der. Jeg synes, det er sjovt, for der er så mange, der har sagt onkel. Men det er rigtigt. Ja, det er det. Det er det. Og kan vi så lige tage et øjeblik og lige appreciate Leas kostume, fordi hun er bare mega flot, synes jeg sige. Jeg har det som om, det ville være en storebror eller en storesøster, som man ville føle sig tryg ved og have det sjovt med. Altså sådan en storebror eller storesøster, som man virkelig kunne være sammen med og lave noget fedt med. Det lyder rart. Ej, det varmer sådan om hjertet. Hvad med dig? Jeg kunne godt skifte den ud med min søster. Din søster? Ja, den kunne jeg godt skifte hende ud med. Jeg hørte godt, du vil skifte Genki ud med din søster. Ja, det er meget sjovere. Okay, der kan man bare se. Ja, jeg vil også sige som søster eller sådan noget. Jeg siger nok gay bedstemoren. Fordi at jeg mener, det er meget sødt, men jeg glemmer sikkert halvvejs at gøre tingene. Men jeg har gode tanker om det. Jeg får bare ikke gjort det. Du må godt stå herinde, Alex. Den fulde onkel, tror jeg. Hvis Genki var et familiemedlem, hvilket familiemedlem ville det så være? Onkel. Onkel, hvad med dig? Eller sådan onkel og søstre, brødre, køjsen igen. Hvorfor vil det være en onkel? Jeg ved det ikke. Den tossede onkel. Hvorfor? Fordi det er sådan lidt en crazy oplevelse, man får lov til at have en gang imellem, hvor man kan, ligesom Michelle siger, man kan skære ud og lidt være sådan den der barnlige sjæl, man har inde i sig, kreative sjæl, man har inde i sig. Så det vil være den der tossede onkel, der kommer en gang hvert år. Og hvad siger du? Jeg tænkte præcis det samme, den skøre onkel, ikke? Som der måske... var så mange, der havde sagt ja, men det er det der med, at han omfavner alle, og han bliver måske ikke så meget mærke i, at du er lidt tosset også, og han omfavner dig, som du er, og man har rum til at være sig selv, og man griner lidt af ham, fordi man griner lidt af sig selv indeni også, ikke? Så jeg tror, det er der, den kommer fra, fordi vi alle sammen måske selv kan relatere til at være den skøre onkel, ikke? Så ja, det tænker jeg helt det samme. Det er det der, det er svaret. Hvis Genki var et familiemedlem, hvad ville det så være? Det vil være hele den der helhed mellem et brother-sister-kompleks, tror jeg. Jeg er ret sikker på. Og hvorfor? Fordi det er alligevel den der hygge, der er lidt mere spændende end alt det andet i familien. Og det er hele romancen omkring den. Hvis Genki var et familiemedlem, hvilket familiemedlem ville Genki så være? Jeg tror...
Nej, Hvad er der med det der med onkler? Nej, jeg ved ikke. Jeg tror et eller andet sted, så tænker jeg, fordi det er så hyggeligt at være med. Så den der bedstemor, der altid har gode historier og kagedåsen klar og sådan noget der, når man kommer på besøg. Det tænker jeg faktisk. Ja, det lyder ret dejligt. Ja. Der er ret tit kage på Genki. Der er ret ofte kage på Genki. Og selv så hvis Genki ikke selv har, så er der altid nogen, der render rundt med en kagedåse. Ja. Der er altid nogen, der har altid bragt kage. et at tage med. Derfor skal man så til Genki. Der er kage. Der er kage på Genki. Ja. Ligesom alle andre familiemedlemmer. Det er sådan en stor familie. En stor familie? Ja. Okay, så det er sådan en... Det er ligesom her. En stor familie. Ja, det er det gode ved Konder, ikke? Ja, man føler sig her godt hjemme og tilpas. Ja. Ja, man kunne godt blive boende her jo. Ja, men det bliver også bare rigtig varmt. Specielt med den der spotlamp der, ikke også? Ej, det er mit spotlight. Det fører mig overalt. Du skal overhovedet ikke kigge sådan på mig. Hvis I skulle vinde en konkurrence til Genki, hvilken en skulle det så være? Nu ved jeg ikke, hvem. Ja. Datingshowet. Datingshowet, okay. Hvad med... Den, hvor jeg vinder alting. Har vi sådan en konkurrence? Jeg vil nok sige en tegnekonkurrence. Tegnekonkurrence. Cosby Show. Cosby Show. Ja. Fysikkonkurrence. Fysikkonkurrence. Okay, meget specifikt. Du er god til fysik. Nej, ikke sund fysik. Nå, fitness. Ja, præcis. Okay, og hvad med dig? Hinata? Altså den der caramel dance, den after plejer at være, den plejer at være ret sjov. Ja? Okay. Så har vi, den ene er forsvundet. Hvis du skulle vinde en konkurrence til Genki, hvilken konkurrence skulle det så være? Den hvor man får gratis ting. Har vi konkurrence, hvor man får gratis ting? Okay, men nu har vi en konkurrence, hvor man kan få gratis ting. Rent hypotetisk. Jeg kender faktisk ikke konkurrencerne, så det bliver lidt svært. Så find på en. Så kan det være, den er der. J-Fashion-konkurrencen. Dansekonkurrence. Dansekonkurrence? Ja. Kagespisning. Kagespisning. Så får du altså et top lock, fordi jeg er faktisk champion af kagespisning. Jeg er ret god til kage. Jeg har spist min egen vægt 5 gange over i kage en dag. Så må jeg jo skulle doble det op med sådan 10, ikke? Det var jo ikke så meget. Hvad skal man, efter din mening, til en convention som Japacon og Genki, hvad er det så, man skal opleve? Sine venner og sig selv, det hele fællesskabet. Det er det, der er bedst ved det hele. Det er jo der, man har det sjovt. Sådan. Man skal møde sine venner. Jeg så lige nogen gå forbi, jeg gerne vil hilse på. Run, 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 run! You can do it! Der, hvor man køber ting til sådan... dealer. Ja, dealerne. Det er meget godt. Jeg tror nok bare det der med at se alle ens venner igen og søvnløse nætter, hvor man bare har det pisseskægt. Det er rigtigt. Det kan jeg godt huske. Vi plejer at høre rigtig dårlige Pokémon-sange. Så i hvert fald se alle disse cosplay, der kommer i hvert fald, synes jeg. Nu har jeg aldrig set sådan nogle i virkeligheden før i den her uge, men det er faktisk mange, der lægger meget tid ind til. Ja, det sociale, det med også, at folk er noget meget åbne, så man taler jo meget med hinanden og sådan spille nogle spil med hinanden sådan. Når I er på kon, hvad synes I så, man skal opleve? I hvert fald Theater Room. Theater Room? Ja, i hvert fald for mig. Og hver eneste år, så tager vi AMV-konkurrence. Altid. Altid? Altid. Tegner selv eller med, eller begge dele? Bare at se på. Ja. Så AMV og Theater Room? Ja, helt sikkert. Det er godt til nye kongængere. Ja. Du skal opleve stort set alt. Du skal nå at opleve så meget, du overhovedet kan komme til. Du skal bare alt. Sørg for at møde en masse nye mennesker. Få taget nogle billeder. Det er dejligt. Ja. Og få snakket med nogen. Og hvis du er til cosplay, så selvfølgelig cosplay. Få lavet det, du får lyst til. Yes. Det er vidunderligt. Ja. Sådan. Det var det, tror jeg. Tak. Super. Må jeg få et kram? Ja, selvfølgelig. Ja. Sådan. Ja, selvfølgelig. Vi ses. Det gør vi. Yay. Og du er så cool. Må jeg få et krammer, inden vi går videre? Selvfølgelig. Ja, rigtig god kort. Okay, YouTube. Vi kender heller ikke hinanden. Nej. Klip lige ud, når jeg fucker op. Klip også lige det der ud. Vent lige lidt. David, for den. Er det den her? Yes. Det er den her, okay. Okay, er du klar? Nu kommer der. Nu gjorde du forkert igen. Nu skal jeg lige... Nej, nu gjorde jeg det igen. Super. Ja, jeg er bare totalt pro til det teknik.
Dennis! Hold kæft, hvor jeg bare god i dag. Jeg har fået op så mange gange. Og så synes jeg lige, vi skal gøre det her. Så skal du lade hold da op, Team Stark, Team Stark. Og Batman. De troede, jeg er for stort. Nej, jeg har bare en hest. Ja, man kunne godt blive boende her jo. Ja, men det bliver også bare rigtig varmt. Specielt med den der spotlampe der, ikke også? Ej, det er mit spotlight, det fører mig overalt. Du skal overhovedet ikke kigge sådan på mig. Det er i orden. Det kan godt lade som om det følger dig. Det gør den da i hvert fald. Så vidt jeg kan se, så kigger den mere på mig. Ja, men det er fordi, jeg interviewer dig. Nå, okay, der er i orden. Der fik du lige lidt David. der. David. Sådan der. Hvis du skulle nu kan glemme, at jeg spurgte dig om. Du er i gang med spørgsmål nummer 3. Min strømper er ved at ryge op, eller ryge ned. Jeg har dig med. Er der ikke chokolade? Ej. Til mig? Ej, det havde du ikke. Rent faktisk så er det ikke chokolade, det er chokoladesmag. Ej, det er lige så godt. Må jeg godt få sådan en? Ej, ham kan vi godt lide. Sådan. Ej, nu kom jeg helt ud af det. Jo, hvis Genki var en øl... Eller, vi prøver igen. Ja. Hvad nyder I kun? Super meget. Det var godt. Ja, så vi må videre. Men tusind tak. Og tak for... Det er min nye ting nu. Pizza Pocky. Det er sådan her, man briber folk fra Genki. Man giver dem mad. Men noget øl har mad. Ja. Hvor var jeg så akavet. Hej. Nej, hej. Morten! Nej, det er mit spotlight. Det er meget vigtigt, det er her. Morten! Ja, dem, der arbejder for J-Popcorn, de er ret mærkelige. Jeg er altså med til Pikachu. Hej! Batman! Ja, hvad så? Nå, okay, vi har Batman. You wanna know who I really am? No. I am Batman! Oh my god, that was so fake. Vi har Batman og hans sidekick. Mystisk Mystisk Mad Hook. The Mad Hook. Hej, må jeg godt stille jer nogle spørgsmål om Genki? Right away. I vil godt være Genki her, ikke? Yeah, of course. Godt. Saved that place several times. I also want that. I would like to personally thank you on behalf of Genki's citizens. Hvad er det bedste, du har reddet Genki fra? The best thing, the Joker. The arch nemesis, they're filled of it. He even gave me his credit card. I cannot find it anywhere, he must have stolen it. He must be here somewhere. Altså, vi havde jo Jokeren sidste år. Exactly. Og han var sådan pænt ondt. But do you see a Joker now today? Have you seen any? Faktisk ikke. Thank me. Thank you, Batman. Such a good citizen. Hej. Hej. Hvad hedder du? Jeg hedder Rasmus. Hej, Rasmus. Hej. Hvad hedder du? Jeg hedder... nu ved jeg ikke, om jeg må fortælle min rigtige identitet. Lad være med at filme på mig. Er det okay? Hold op med! Jeg ved godt, det er hårdt at være i mit spotlight. Men lige lidt. Trøl. Hvad betyder Genki for dig? J-pop. J-pop? Jeg er ikke med. Genki. Du ved ikke, hvad Genki er? Genki er den gode kon. Den er hvad? Det er den gode kon. Okay. Bare sige Genki er pissegodt. Ja, det er den fede kon. Det er godt. Kan vi få lidt flere sådan gode tillægsord? Det er bare et sted at være. Ja. Okay, tak. Sådan. He's the man. Shout out for Genki 2016. I'm gonna come back and protect you. Shout out til Genki 2015, 16, whatever. Det bliver gangster derovre. Genki er mega nice! Sådan! Vi elsker dig, Genki! Sådan! Hvis Genki kunne Genki, ville en Genki så Genki en Genki? Ja, så skal du svare på det. Ja. Ja? Ja. Okay. Hvorfor? Det lød bare passende i situationen. Ja, ikke? Ja. Ja, det lyder som sådan, det lyder som noget Genki ville gøre. Den fulde onkel Genki.